Det kan ikke passe, det skal være sådan i hvert fald. Nej. Der skal altså bare sidde en derinde og være klar til at tage sig af lortet, når der er. Skal der det? Altså er det en udskrevet regel? Nej. Nej, Det godt burde så. der være. Super. Fordi, eller hvad er den så god for, hvis de tager sig af det? De skal jo sådan set bandes i det, at rapporten bliver sendt ind, hvis der er noget i det jo, ikke også? Fordi at, ellers så kører de jo bare rundt, og så smadrer de bare flere folk. Så. Alle holder du, Helle. Du holder lige her, kan jeg se. Helle, at jeg ikke kan se mit eget lys. Sådan. Hvad fanden sker Skal der? man tænde for det også? Nej, men jeg holdt det Nej, lige. han er ikke. Har han parkeret sin trailer lige der? Kan jeg da hurtigt flytte 2 sekunder? Nej, du skal ikke køre ud i den. Det er blok. Så får du bare report for ramming. Jo. Det er blok, det der. Ja. Og jeg holder herover. Oh. My fault. Sådan.